Nå, nu tror jeg godt, jeg ved, hvor det er. Det er nede ved udhåbstegnen. Christian på 12 år er havnet i drømmeland. Bare rolig, jeg har styr på det. For 6. B på Skovbyskolen i Skanderborg er rykket i computerlokalet. Klassen er som en del af matematikundervisningen i fuld gang med at spille et eventyrspil om riddere, magi og brygger. Og så er han død. Spillet forudsætter nemlig, at eleverne hele tiden bruger matematikken, for at de kan gennemføre. Jo. Og det er bare sjovere at lære, når man leger imens. Fordi jeg ikke den bedste til matematik nogle gange, og så på computer, der er jeg altid mega god. Når vi ved, at vi skal op og spille lige om lidt, og vi rent faktisk skal bruge procentregning for at regne ud, hvor meget livspotion man skal drikke for at kunne holde sig i live, så bliver det lige pludselig helt vildt aktuelt. I computerlokalet på Skovbyskolen håber Christian, at computerspillet gør ham bedre til det metal. Ja, jeg blev lidt bedre til at regne og til at finde ud af, hvad ting koster i butikker, hvis jeg skulle ud og handle på et tidspunkt.